Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Hejsa alle sammen, hejsa Danmark. Jeg hedder Kalle Mathisen, og jeg er vært i Spørg Direkte her i dag. Det er live, alt kan ske. Du kan sende spørgsmål til mig, og så besvarer jeg det. Jeg er musiker, så min svar vil blive meget sådan musikfilosofiske tilbage til jer. I kan skrive på Facebook eller sende en sms. Måske skal jeg lige starte med at præsentere mig selv, så I ved, hvem I er op imod. Jeg har et one-man-band, der hedder Kalles World Tour. Og jeg kan jo lige starte med at præsentere mig selv musikalsk med en sang, jeg selv har skrevet. Hey! Den glade gøjler Kalle mand, han rejser jorden rundt. Han slår en i hver en by, for det skulle være så sundt. Kalle er rig, Kalle er rar, Kalle er klar, Kalle er... Kalle er rig, Kalle er rar, den glade gøjler far. Han bruster som en flodhest og slæber natten lang. For trummer skal der bankes på, og der må endes. Kalle er rig, Kalle er rar, Kalle er klar, Kalle, Kalle er rig, Kalle er rar, den glade gøjler far. Kalle er ro, Kalle er på, kom op og stå og sig ho, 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 ho. Kalle er ro, Kalle er på, hans musik er body på. Åh, mange tak skal I have. Han er dygtig, ham Kalle. Ja, han er faktisk. Han er faktisk meget god. Men sådan lyder det, når jeg tager rundt og spiller med mit one-man-band. Jeg kalder faktisk mit show for et dromedy-show. Og det er, fordi det normalt er masser af trommer, drums og comedy, dromedy. Jeg har selv fundet på det. Come on. Og der er der mange af jer, der tænker, trommer. Hvorfor har du ikke taget nogle trommer med i dag, punkt 1? Ja, det, der var da ikke lige plads til, men jeg har taget en bas med. Se, den her. Den har jeg taget med. Så jeg kan også spille den musik, I gerne vil høre. Men trommer, er de sjove, eller er musik i det hele taget sjov? Ja, det synes jeg måske faktisk, det oftest er. Lad mig prøve at vise jer, hvad jeg mener. Banke, banke på. Hvem er det? Hans. Hans, hvem? Hands up, baby, hands up. Give me your heart, give me, give me. Det kan blive endnu vildere at banke, banke på. Hvem er det? Hilda. Hilda hvem? Hilda oppe på Vimmers vej. Der bor en dejlig steg. Banke, banke på. Hvem er det? Jakob. Jakob hvem? Jakob til verden på 5. sal. Min far var tosset. Skal vi lige have en mere? Det skal vi nok. Banke, banke på. Hvem er det? Yvonne, Dan, Svend, Sam og Bonnie. Yvonne, Dan, Svend, Sam og Bonnie. Hvem? Yvonne, Dan, Svend, Sam, Bonnie. Yvonne, Dan, Svend, Sam, Bonnie. Jeg har også lige en mere, som I skal høre, som jeg lavede på et hotel i Ribe for et stykke tid siden. Banke, banke på. Hvem er det? Mustafa og Edith. Mustafa og Edith. Hvem? Mustafa Edith. Skal vi sammen? Samme vej. Se, og der fik I al den musik, I godt kan lide. Eller mange af jer i hvert fald godt kan lide. Og I fik også grinet lidt, så musik kan faktisk godt være sjov. Og så arbejder jeg jo rigtig meget ud fra devisen, modsætninger mødes, og sød musik opstår. Modsætninger mødes, og sød musik opstår. Det har jeg nærmest
skabt en hel karriere ud fra. For eksempel, man kunne spørge mig, Kalle, hvad er verdens bedste musik? Og så tror jeg, jeg vil svare Johann Sebastian Bach, den tyske komponist. Spurgte man menige dansker, så er der sikkert også mange, der vil svare Bach. Men jeg tror også, der er mange, der vil svare Kim Larsen. Og der arbejder jeg så med, hvad ville der ske, hvis Johann Sebastian Bach og Kim Larsen havde haft et orkester sammen? Jamen, så kunne det her være sket. Det var simpelthen Kim Larsen, der mødte Johann Sebastian Bach. Og nu er det første spørgsmål simpelthen tikket ind. Og det er fra Mia. Hej Mia! Hvordan startede du i musikken, bliver der spurgt. Ja, jeg kommer fra en lille bitte by nede i Sønderland, der hedder Rødding. Og jeg ved ikke helt, om det var meningen, at jeg skulle være kommet til verden. Fordi da jeg kom til verden, jeg har tre ældre søskende. Og da jeg kom til verden, der var der ikke noget børneværelse til mig. Der var til mine tre ældre søskende, men ikke til mig. Og så var jeg sådan lidt, var det meningen? Hvad skete der lige her? Nå, men så fik jeg gangen imellem de andre tres værelse. Det fik jeg som mit værelse. Og så hørte de alle, altså så var alle mine søskende større, de var ligesom ud mod gang. Og så hørte de alle tre utrolig meget musik. Min yngste bror... Han var vild med sådan noget, funkmusik, sådan noget funkmusik fra 70'erne, sådan noget, play that funky music, white boy, yeah, play that funky music, right. Men hver gang min yngste bror hørte det, så bare for at irritere ham, så satte han noget Hansi Hinterseer på. Så jeg fik altså funk i det ene øre, og Hansi Hinterseer i det andet øre. Det blev så ligesom mixet sammen inde i min hjerne, Mia. Og det er klart, at når man bliver udsat for så meget musik, så skal man også have det ud af kroppen igen. Og derfor fandt jeg hurtigt nogle trommestikker, og så prøvede jeg ligesom at tromme det ud, som jeg hørte der på gangen der. Og nu skal I faktisk høre Play That Funky Music, White Boy Mia, den går ud til dig, som den ville have lyttet, hvis Hansi Hinterseer havde lavet den. Så ville den lyde. Så, og det her, Danmark, det er lyden af min barndom. Ein, zwei, ein boogie-sänger. Ich spielte in ein Rock'n'Roll Band. Ich sah so viele große Schnitzen und war immer super, super besoffen. Und sie hopften und sprang und zog in der Groove. Und plötzlich war ein Kerl, der sich drehte und rief: Spiel die Funkmusik, weiße Junge. Spiel die Funkmusik richtig, ja. Und das ging nicht sehr lang tid, så fik jeg en trommelærer, hvor jeg kunne lære at spille trommer i Rødding. Og det gik faktisk meget sådan hurtigt med at blive god, synes jeg. Eller, jeg ved ikke, om jeg er god, men sådan nogenlunde, eller hvad skal man sige.
Det er svært at sætte den. Hvor god er jeg egentlig? Ja, det må I jo vurdere. Men det gik i hvert fald hurtigt. Jeg var rigtig, rigtig glad for at spille trommer. Jeg tror faktisk lidt, at jeg havde, hvis jeg havde været ung i dag, havde jeg nok fået en dampdiagnose. Fordi jeg havde, altså tankerne, jeg havde total tankemylder. Men trommerne gjorde, at jeg ligesom, at tankerne kunne få noget at tænke på. Fordi når man spiller trommer, så bruger man begge ben og begge arme. Og når ting virkelig svinger, når musikken virkelig begynder at svinge, så er det som om man slår, så som hjernen lige får en pause, bare lige et par minutter. Så det var meditativt for mig at spille trommer. Så flyttede jeg til Kolding og kom på noget, der hedder Forskole til Musikkonservatoriet, da jeg var 17-18 år eller sådan noget. Og så kom jeg ind på Musikkonservatoriet, da jeg var i København, det rytmiske musikkonservatorium, da jeg var 21, tror jeg det var. Og ja, så er det klart, at efter det har jeg jo så prøvet på at leve af musik i lang tid, og nu går det egentlig meget godt. Så Mia, det var sådan, jeg startede i musikken. Nu ved jeg ikke, min favoritmusik er jo måske noget andet end jeres, og I har jo allerede fået, kan man sige, Banke Banke På Jokes og Kim Larsen, og I har også fået Johann Sebastian Bach. Men skulle jeg ikke lige, fordi inden coronakrisen for alvor satte i gang, der skulle jeg faktisk have været på en kæmpestor Danmarksturné med min nye plade. Mit one-man-band hedder Kalles World Tour, og jeg har lige lavet en ny vinyl. Den synes jeg næsten lige, I skal se. Prøv at se, den ser sådan der ud. Er den ikke flot? Det synes jeg selv. Og den hedder jo Kalles World Tour, More is More hedder den. Og den skulle jeg have været på en kæmpe Danmarksturné med. Og jeg nåede at spille én koncert i Næstved. Og så blev, så blev Danmark lukket ned efter den ene koncert. Og så måtte jeg aflyse resten af turnéen selvfølgelig. Så det var måske nogen op på første sal, der tænkte, det der, Kalle, det må vi lukke ned for. Men jeg synes da lige, at måske at I skulle... nej, det skal jeg måske faktisk ikke. Måske skulle vi tage... en sms mere, han skulle se. Har du et råd til en, der gerne vil lære et instrument? Er der kommet på sms'en? Ja. Først så skal du nok finde ud af, hvad for et instrument vil du gerne spille på. Som sagt, så startede jeg på trommer, og jeg sidenhen hoppet over på bas også. Og når du har fundet hvad for noget musik? Det du nok først skal gøre, ikke, det er, hvad for noget musik gør dig glad? Når du hører den slags musik, en eller anden form for musik, lad os forestille os, når du hører AC/DC, så kan jeg bare ikke sidde stille. Det er det fedeste i verden. Hvis det er sådan, det er for dig, eller noget andet, så skal du prøve at lytte efter, når du lytter til AC/DC, hvad for en af instrumenterne er det, der for alvor får dig op af stolen? Og for mig var det trommerne, men altså, hvis man hører det her, hvis man hører det på en guitar, og det er det, man ligesom tænker, wow, nu får jeg gåsehud, jeg skal op og stå, og jeg skal rocke igennem, jamen så er det jo nok guitar, du skal vælge. Er du lidt doven anlagt, så skal du måske vælge at blive sanger. Fordi så hver gang du er ude til en koncert, så skal du slet ikke komme med noget med nogle instrumenter eller noget, så du skal bare komme, og så står der mikrofon klar, og så synger du bare ind i mikrofonen. Så først så finder du ud af, hvad for et instrument er til. Lad os nu bare sige for sjovt, at du er til guitar. Så findes der faktisk utrolig mange, så skal du nok som det næste have fat i en guitar. Men så skal du nok så mange vil, så nu ved jeg slet heller ikke, hvor gammel du er selvfølgelig, men der findes jo selvfølgelig musikskoler. Er du blevet for gammel til det, så vil jeg sige, inde på YouTube, der findes der helt utrolig meget undervisningsmateriale, som er helt sindssygt godt. Og det er gratis på alle niveauer. Så det vil jeg nok sige til dig, hvis du gerne vil starte på instrument. Find ud af, hvad for et instrument tænder jeg allermest på. Og så kan du virkelig komme godt i gang inde på YouTube. Og du kan også tage ud til koncerter, eller se koncerter på nettet, og prøve at se, når du så hører nogen, du synes, der spiller godt, om du kan lytte det, om du kan høre, hvad de spiller, og så selv finde ud af på instrumentet, hvad det er, de spiller. Igen kan jeg lige komme med et eksempel. Hvis jeg nu for eksempel gerne vil være, lad os bare sige bassist igen, og jeg hørte den her basgang her inde på spillet af Queen inde på et eller andet sted, Spotify eller sådan noget. Og jeg bare hørte den, så måtte jeg ligesom, så er det rigtig god træning for ørerne, hvis man så prøver at se, om man kan finde tonerne på ribebrættet. Ba-da-da. Og det er for højt. Ba-da. Ba-da-da. Så hurtigt vil det selvfølgelig ikke gå for dig, hvis du ikke har prøvet at spille bas før, men det er bare en rigtig god måde at få trænet dine ører på. Og hvis man som musiker har rigtig gode ører, som det hedder, man kan høre akkorder og melodier,
og næsten lige bagefter spille det, være i stand til at spille det på sit instrument, så får man, så går det rigtig, rigtig godt med det der med at være musiker. Så det er mit bedste råd til dig. Der kommer så en mere her, og den er fra Margrethe. Har du aldrig haft perioder, hvor du har savnet at have et 8-16 job? Nej, det har jeg faktisk ikke. Selvfølgelig er der plusser og minuser ved det at være musiker. Selvfølgelig er der det. Men det er jo det ultimative af, at dit hobby er blevet dit arbejde. Og det, der skal man huske på, hvor heldig man er. Altså, når jeg snakker med andre af mine venner, som har 8-16 jobs, hold da fest, altså hvor er jeg heldig, at jeg kan få lov til at tage rundt og slå i nogle gedeskin med nogle trommestikker og sidde og roe og skrige i en mikrofon og spille lidt bas og få penge for det. Så nej, det har jeg aldrig savnet. Og en anden ting, jeg tit bliver spurgt om, Margrethe, det er også, fordi jeg jo er alene, det er et solo, det er et one-man-show. Bliver du aldrig alene on the road, når du turnerer helt alene? Savner du ikke et band? Og der må jeg også sige nej, fordi at det er utrolig meditativt at køre rundt alene i Danmark. Og det er, når jeg sidder alene i bilen, at jeg får alle idéer til nye ting i showet. Og når man så har siddet alene i bilen, så når man kommer frem til et spillested eller et koncerthus, der hvor man skal være, så synes jeg egentlig, man bare så bruger al den sociale energi, man ville have brugt på et band eller sidde og hyggesnakke i bilen. Den bruger man så bare på det personale, der er på stedet, og det publikum, der så kommer om aftenen. Så jeg synes egentlig, at det går meget godt egentlig med det også. Men nej, et 8-16 job. Prøv at høre, Margrethe, jeg kan intet andet end at spille trommer og spille bas. Jeg kan ikke sætte en hylde op derhjemme, uden at ødelægge boremaskinen, ravpluks og det hele. Jeg kan intet ellers. Så jeg ved ikke, hvad det skulle være for et 8-16 job, Margrethe, men jeg savner det ikke. Men det kan da være, at jeg måske gør på et tidspunkt. Godt spørgsmål her på en sms. Henvender din musik sig mest til børn eller til voksne? Det er et godt spørgsmål, fordi jeg har jo lavet Ramachan-fjernsyn. Og det er jo klart, at da jeg lavede Ramachan, der hed jeg også bare Kalle. Eller, det hedder jeg jo. Men jeg havde ikke sådan en karakter. Jeg var ikke sådan ligesom Haskæg, jeg blev en anden. Jeg var bare mig. Og det hed Kalles Danmarkstur, og det gik ud på, at jeg tog rundt i hele Danmark og spillede musik i små byer faktisk. Og så lavede jeg en sang til de byer og prøvede at finde ud af, hvad for nogle lyde, der var i byerne og sådan noget. Så det er klart, at efter det har jeg spillet sindssygt mange børnekoncerter, og gør det stadigvæk. Men har jo før det, og stadigvæk nu, også hele tiden haft mit voksenshow også. Så henvender det sig mest til børn eller til voksne? Ja, når det hedder Kalles store trommeshow, så er det et børneshow. Når det hedder Kalles World Tour, så er det et voksenshow. Og der er selvfølgelig stadigvæk folk, der kommer til at gå forkert, og så prøver jeg altid stadigvæk at spille noget til dem, der er gået forkert. Men man kan altid i hvert fald også se det på, at mine børneshows er 90% af tiden kl. 12, 13, 14 om eftermiddagen, og mine voksne shows er altid efter 9 om aftenen, så man skal virkelig for alvor gå forkert i byen. Men altså, jeg elsker at spille for begge publikum, kan man sige. Så jeg elsker begge ting, og jeg var faktisk ude at spille for nogle pensionister her for et par uger siden op i Struer. Jeg synes, jeg er meget heldig i forhold til, at mit show på en eller anden underlig måde kan, hvis man er åben for min form for humor, kan den faktisk ramme på næsten alle alderstrin. Det synes jeg er et kæmpe privilegie for mig. Fordi at jeg er også en person, som, da jeg spillede meget med bands og sådan noget, når vi var på turné og sådan noget, når vi havde spillet det 8. job med de samme numre hver aften, så kunne det godt begynde at kede mig lidt. Ja, igen tilbage til det med damp og sådan noget. Så derfor er det fedt, at så, når man så begynder at kede sig lidt med voksenpublikum, så kan man spille børneshow og vice versa, simpelthen. Hvilke instrumenter spiller du ud over trommer? Ja, altså trommer er mit hovedinstrument. Og jeg kunne selvfølgelig vise jer det, men der var ikke plads til det her i dag. Desværre. Men ud over det, som sagt, så spiller jeg bas. Den her elbas her. Og det er faktisk en seksstrenget bas, den her. Den spiller jeg rigtig meget på. Og så spiller jeg en lille smule klaver. Og så synger jeg også. Og that's it. Min guitar-kunde er virkelig, virkelig dårlig, og alle blæseinstrumenter, no go. Min datter er begyndt at spille trompet. Jeg har prøvet at trutte lidt ind et par gange, og det går overhovedet ikke. Så det er trommerne og bassen. Det er min hovedting, synes jeg. Jeg prøver hele tiden på at blive bedre på begge instrumenter, selvfølgelig. Så øver mig så meget, jeg kan. Men man kan selvfølgelig altid blive bedre. Men det er de instrumenter, som jeg
som jeg mestrer. Jeg skal faktisk på turné med et tysk orkester her til december, hvor alle i orkestret kan spille en 5-6-7 instrumenter eller sådan noget. Trompetisten, ham der spiller trompet, kan spille tuba, valthorn, albehorn, alle blæseinstrumenter, basic. Og han kan faktisk spille med to trompeter i munden på én gang. Så han kan spille tostemmig med sig selv. Han hedder Matthias Schriffel, han er helt fantastisk. Hvis I er i Tyskland i december, så kom forbi, så skal vi sørge med hænge ud, så får I gratis billetter. Men hvad vil jeg sige med det? Jo, når jeg spiller med dem, så føler jeg mig virkelig talentløs, fordi de kan alle sammen spille på vanvittigt mange instrumenter, jeg kan kun to. Jeg tænkte lige, at jeg hurtigt ville introducere den her maskine her, jeg var faktisk lige ved det før, hvor jeg snakkede om den der nye plade der. Fordi det her, det er en loopstation, og den kan nemlig optage det, jeg laver. Prøv her. Hej med jer, DK4. Kan I mærke et 1, 2, 3, 4? Hej med jer, DK4. Så kører den af sig selv, kan I høre det? 2, 3, 4. Hej med jer, DK4. Så har jeg ligesom optaget det, ikke? Og jeg blev faktisk for 6 år siden, blev jeg faktisk skandinavisk mester i at bruge sådan en maskine her. En loopstation. Og året efter, jeg blev skandinavisk mester, der blev hele konkurrencen stoppet. Man gjorde det aldrig igen. Så jeg er stadigvæk reigning skandinavisk mester i musik. DK4. Og den her sang er skrevet til Loopstation, og den er på min nye plade. Den handler lidt om, hvad Kalles World Tour er for noget. Let's world is the that you know you. Let's world is the that you know you. Let's world is the that you know you. Dig det. If you can't feel anything, just love. Check my love balloon. Yeah. Det er sangen More Love, mine damer og herrer. Hey, der fik jeg jo præsenteret to nye instrumenter. De her to. Grisene Lars og Ulrik. Og min koncertballon. Vil I høre mere af den nye plade, så kan I jo finde mig inde på Facebook eller inde på YouTube eller sådan nogle steder. Og der kan man så høre meget mere af sådan noget der.
Men det var altså More Love fra den nye Kalles World Tour LP, More is More. Hvad er højdepunktet i din karriere? Åh, det er svært. Godt spørgsmål. Jeg synes, der har været utrolig mange. Og jeg har oplevet helt utrolig meget. Sjovt nok. Men det er jo klart, at man skal jo... jeg er jo også i en rivende udvikling, sådan rent psykisk. Og jeg er også fysisk, selvfølgelig. Så derfor nogle gange, så skal det, man oplever, også lige passe til, at man er klar til at opleve det med psyken og sådan noget. Ikke? Så det handler... Altså højdepunktet, så det var der, hvor det hele ligesom... Hvor det hele ligesom piker. Godt spørgsmål. Jeg tror måske, lige da jeg kom ud fra musikkonservatoriet, der begyndte jeg at spille utrolig meget på gaden. Jeg manglede ligesom et øvelokale, og så tænkte jeg, jeg kan lige så godt sidde på Nytorv nede i København og øve mig, og så måske tjene lidt penge oven i hatten. Og det gjorde jeg så, og det begyndte faktisk at gå ret godt, ret hurtigt. Folk kunne godt lide det. Og det var en rigtig fed måde for mig at spille på, fordi at man igen til ham, der spørger om instrumentet, hvordan man kommer i gang med instrument. Når du er kommet i gang med dit instrument, og det går godt for dig, så prøv at spille på gaden. Som jeg siger, man får hård hud på sjælen af at spille på gaden. Ja, simpelthen, hvis man kan holde publikum på gaden i en time, som og alle menneskerne egentlig var på vej et andet sted hen, og du får dem til at stoppe op og blive, så har du gang i et eller andet, som funker. Men der kan jeg huske, at jeg spillede på gaden, og der havde jeg spillet et stykke tid, og det var en fredag aften nede på Nytorv, og der kan jeg huske, det er lidt underligt, altså det er lidt underligt højdepunkt på min karriere, men jeg husker det meget tydeligt, det her, og jeg tænker tit på det stadigvæk, så det må være højdepunktet. Jeg tror, det var en fredag aften, og så jeg spiller, og der var et rimelig stort publikum, og jeg var færdig. Jeg synes også, det var gået meget godt. Så kom der en amerikaner hen til mig, efter jeg havde spillet, så sagde han, "This is the best concert I have ever heard." Og så sagde jeg, come on, stop that, you crazy American guy. No, I mean it, sagde han så. The best concert I ever heard. Og så gik han. Der tror jeg måske, det peakede. Og hvorfor gjorde den det? Fordi jeg kom til at tænke på, denne mand har jo også været til, hvad har han været til? En Pink Floyd-koncert eller en Rolling Stones-koncert, og været ude og høre kæmpe store produktioner. Selvfølgelig har han det. Og hvis han mente det, han sagde, og det virkede virkelig, som om han gjorde, så kunne jeg med mit lille gadesæt op på en eller anden måde konkurrere med de der kæmpe store produktioner. Og efter den dag kan jeg bare huske, at jeg begyndte at få meget mere selvtillid med alt, hvad jeg lavede. Fordi jeg tænkte, hvis jeg kan gøre det over for en, som selvfølgelig har haft alle mulige andre store musikalske oplevelser med mit lille gadesæt op, så har jeg fat i et eller andet rigtigt. Så det er et lidt underligt højdepunkt. Det er ikke noget med, at jeg fik lov til at spille med Sting eller Bruce Springsteen. Det har jeg desværre aldrig gjort. Så det er ikke... Nej, desværre. Jeg har også spillet på store scener og sådan noget, men den der... Den står... Jeg bruger den stadig tit, inden jeg går på scenen og så tænker på den situation, hvis min selvtillid er nede. Så kan jeg godt nogle gange sådan tænke på ham, og så kommer jeg tilbage på banen og tænker, jeg har et eller andet at byde på. Jeg har et eller andet at byde på. Så den bruger jeg altså tit. Gitte. Hvis du selv kunne vælge, hvor ville du så gerne prøve at optræde? Gitte, det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg kunne, altså, come on. Selvfølgelig kunne jeg godt tænke mig at spille på orange scene på Roskilde. Og jeg har spillet nogle gange på Roskilde, men, men det har været uden, altså ved Østindgangen. Lige der, når man kommer ind, har jeg siddet med mit gadeshow og spillet. Og så spillede jeg en gang. Gitte. En gang spillede jeg med et orkester, der hedder Who Made Who på Roskilde Festival, og der spillede jeg så inde i arenascenen, hed den. Og der havde jeg så fået alle mine trommer og det hele med ind på pladsen på Roskilde Festivalen. Og der tog jeg, det var det år, hvor Iron Maiden skulle spille på orange scenen, og der tog jeg faktisk mine trommer og min batteriforstærker, og så stillede jeg alt mit gear op foran orange scenen, ned blandt publikum selvfølgelig, og så spillede jeg opvarmning til Iron Maiden, Gitte. Altså, Iron Maiden havde ikke selv klaret det, men jeg spillede, før de spillede. Okay, det er også et af højdepunkterne i min karriere, faktisk lige præcis det der. Det var kæmpestort. Der stod jo sindssygt mange mennesker rundt om, og de var helt op at køre. Så hvorfor siger jeg det? Jamen, det er fordi, at jeg kunne godt tænke mig at spille på Orange. Og der har jeg jo så, som sagt, spillet nogle gange, men i sådan noget virkelig, altså ved Østindgangen og sådan meget
low budget, eller hvad man skal kalde det. Men der har der altså været nogle gutter, jeg mener de fra Viborg, som har hørt mig næsten hvert år, jeg har spillet på Roskilde Festival, og de har faktisk startet sådan en hashtag-ting, og jeg ved ikke engang, hvad det er, men det er, hashtaggen er Kalle på Orange. Og der vil de altså lave en form for bevægelse for, at jeg kommer på Orange. Jeg vil bare lige sige, på nuværende tidspunkt, at der er vist 25, der har meldt sig til den der hashtag, eller så det går ikke så godt, Gitte. Men det kunne jeg godt tænke mig. Gitte, hvis du booker på Roskilde Festivalen, så må du gerne lægge et varmt ord ind for Kalles World Tour på Orange. Jeg kan nemt spille sådan noget klokken 10 om formiddagen en søndag, hvis det er det, jeg har brug for. Men Roskilde altså, kunne selvfølgelig være sjovt. Jeg kunne også rigtig godt tænke mig, jeg skal lige sige en ting, fordi jeg har spillet rigtig mange gange på Skanderborg Festival. Og det er en super fed festival. Og der har jeg faktisk prøvet at spille på den store scene. Og der har jeg også prøvet at spille ude i skoven, faktisk. Ude blandt folk. Og der, måske kan det også være det der, Gitte, at man spiller på Orange, og så er det faktisk en skuffelse. At det ville være federe at spille igen ude ved Øst en gang. At man simpelthen er tættere på publikum der, måske. Så lige nu er jeg faktisk i gang med at prøve at få lavet en USA-tur. Jeg er i gang med at snakke med en booker derovre, så giv det... Det vil jeg rigtig gerne have. Jeg kunne sindssygt godt tænke mig at prøve mine ting af på engelsk over for et amerikansk publikum. Så det er svaret på det, giv det. Dennis, han spørger, har du et idol inden for musikverdenen? Ja, det har jeg. Jeg har helt klart en del, et par stykker. Selvfølgelig har jeg et idol på trommesættet, og så har jeg også et idol bare sådan mere sådan, kan man sige, globalt, kan man sige. Da jeg var yngre, der lyttede jeg, også da jeg blev ældre egentlig, lyttede jeg en del til Frank Zappa, en amerikansk komponist, guitarist. Og han var ligesom en af dem, der åbnede mit hoved for det der med, at musik godt må være sjov. At når man er til koncert, så må musikken godt være sådan, at man griner af den også. Og det er der mange, der har svært ved at acceptere, at så er man tit meget hurtigt stemplet som useriøs. Jamen, det er jo sådan noget useriøs musik, fordi det lyder sådan lidt komisk og sådan noget. Men jeg synes, det er en fantastisk stilart, at både kunne få folk til at danse og få dem til at grine. Det, synes jeg, er det bedste af mange verdener, synes jeg. Og der lyder jo også en del Spike Jonze på et tidspunkt, som er jo den gamle amerikanske percussionist, som er helt fantastisk, hvis I kender ham. Men det er sådan ligesom i humorverdenen, kan man sige. Så er der de mennesker, som har væltet verden med deres musik. Og der må jeg nok sige, at det er folk som Jimi Hendrix og Miles Davis og Radiohead. Sådan nogle. Dem ser jeg meget op til, fordi at musikverdenen var ikke helt den samme, efter de var kommet til. Der var et før og et efter, kan man sige. Johann Sebastian Bach også, altså come on. Altså, de kommer til, spiller deres ting, og da de er færdige, så er musikverdenen et helt nyt sted. Og der, hvis jeg skal være lidt samfundskritisk, der synes jeg jo, meget af mit show går faktisk ud på at snakke om, hvor skidt det ser ud lige pt. Med musik, især populær musik. Jeg mener jo, at moderne populær musik er blevet så... der er noget på engelsk, der hedder less is more, at jo mindre man gør, desto mere skulle det være. Og derfor hedder min nye plade selvfølgelig More is More, for det er jeg uenig i. Jeg synes, desto mere du gør, desto mere er der ligesom. Og der kan man sige, at den moderne popmusiker, 90% af tiden er det et beat, en trommerytme, der lyder sådan her. Også en mikrofon, der vælter sikkert. Men altså stortrommer spiller altid bare fjerde lille. Og det er spillet af en computer, 100% af tiden. Og så er der en lille akkord over, og så er der en basgang, som man alle moderne basgange kan man spille. Det er altid sådan her, man kan spille med en hånd, prøv. Så nem er basgangen. Man kan bare, for det er bare én grundtone hele tiden, og man kan bare... Jeg kan faktisk give et eksempel, prøv at hænge lige på. Prøv at se, det her det er moderne popmusik, ikke? Skal lige se det. Okay, jeg spiller bassen, men det er med en hånd. Se, og sådan er 90% af moderne popmusik. Så jeg synes jo, det ser skidt ud med den moderne popmusik, fordi unge mennesker lærer, at desto mindre du gør, desto bedre skulle det være. Og det er jeg uenig i. Det var mine idoler og
også lige et lille opråb til den moderne musikverden. Jeg kan se, du har hundelegetøj. Et hundelegetøj, undskyld. Hvad er det mærkeligste, du har spillet på? Ja. Det mærkeligste, jeg har spillet på, det kan vi ikke snakke om her. Det næst mærkeligste, det er nok tarteletter. Jeg skulle lave noget tv på et tidspunkt. Var det sådan noget tv-bingo, eller sådan noget med på TV2 Zulu, tror jeg det var. Og der ville de gerne have, at jeg spillede på tarteletter. Fordi jeg har lavet en sang, som hedder Kotelet. Sådan der. Den er lidt et hit i undergrundsverden og rundt omkring på festivaler. Prøv at høre den lige. Og der ville de gerne have den sang med i programmet, og så ville de gerne have, at jeg skulle spille på tarteletter. Dels som trommestikker og på mit trommesæt. Og det var en virkelig dårlig idé. Dagen efter var min trommer fuldstændig klistret ind i hønsesalat, eller hvad det er, der er inde i sådan en tartelet. Og man har altid sådan en gulvtæppe med, som trommerne står på, for at trommerne ikke begynder at skride hen ad gulvet. Og det der trommetæppe, det lugtede i flere år af sådan noget mukken kyllingesalat. Så det var en rigtig dårlig idé, der jeg kaldte Mathisen. Ja, det var det. Men hey, vi gjorde det anyway. Det så sjovt ud, tror jeg nok. Jeg har spillet med mange mærkelige ting, som du sikkert nok kan fornemme. Jeg har også, dem har jeg så heller ikke taget med i dag, men det, hvis du finder mig inde på YouTube, eller andet, så kan du se, at jeg tit spiller med sådan nogle gigantiske trommestikker, som er 1,5 meter lange og vejer 2-3 kilo per styk. Dem spiller jeg også meget med. Jeg spiller også med boremaskine og vinkelsliber. Ja, det skal ses. Find mig inde på, så kan du se det. Men de der trommestikker, de store trommestikker, fik jeg faktisk engang på et job på Mojo hernede i København, hvor jeg spillede. Jeg skulle spille 2 sæt, altså 2 gange en time. Og der kom der en mand op til mig, imellem de 2 sæt, hvor jeg holdt pause, og så sagde han til mig, så gav han mig de der gigantiske trommestikker, og sagde, de har altid ligget op på mit loft. Jeg har aldrig vidst, hvad jeg skulle bruge dem til. Jeg synes, du skal have dem. Og så spillede jeg hele 2. sæt med dem. Og I skal forestille jer, at de er betydeligt længere end dem her, meget tungere. Og så næste morgen, da jeg vågnede, så kunne jeg kunne slet ikke mærke min håndled. Jeg kunne slet ikke løfte noget, eller noget som helst. De var helt smadret af mine hænder. Så man kan maks spille med de trommestikker i 2-3 minutter, så skal man holde pause. Ellers så går det galt. Åh, nu bliver det helt fantastisk. SMS, der spørger, hvad synes du om Neil Peart? Jeg håber, jeg siger det rigtigt. Det er en trommeslager fra Canada, som faktisk lige er død for ikke så lang tid siden. Han spillede i Rush. Jeg skal faktisk være ærlig og sige, jeg har ikke lyttet super meget til ham, men de få gange, jeg har lyttet til ham, er han jo han er en fantastisk trommeslager. Han har et gigantisk trommesæt og en meget melodisk trommeslager. Og måske nok sådan, hvad kan man sige, forgangsmanden i sådan noget, der hedder progressiv rock. Og det er en form for rock, hvor trommerne har virkelig meget at skulle have sagt. Der er virkelig plads til trommerne i den musikstilart. Og som sagt har jeg ikke lyttet super meget til ham. Selvfølgelig har jeg hørt ham nogle gange. Jeg skal ærligt tilstå, at jeg var mere på en trommeslager, der hedder, eller er på en trommeslager, der hedder Vinnie Colaiuta, hvis I kender ham. Han har spillet med Zappa også. Spillet med Sting og sådan nogen. Så ham har jeg lyttet desværre mere til, men altså, come on, han er jo en, han er også en trommeslager, som alle taler om, lidt ligesom med Miles og med, hvad hedder han, Frank Zappa og Jimi Hendrix, at der er et før og efter. Altså, han skubbede så meget til instrumentet trommer, Neil Peart gjorde, at hvis han ikke havde været på banen, så havde vi ikke været der, hvor vi er nu. Og vi savner så nogen som Neil Peart derude. Hvor er I? Kom frem. Flere af jer. Tak. Syng for dæsen noget om din fødeby, Rødding. Hilsen din wrestlingkammerat, Gubbi. Gubbi, er du derude, Gubbi? Hvad dævsen sker der her, Otto? Kan du mærke det? Har du fundet jorden i dag? Jamen, det er jo helt skørt, det her Danmark. Det blev jeg jo nødt til så. Gubbi og mig, vi spillede i hvert fald også fodbold sammen, og vi havde en fælles fascination af wrestling i en tid. Jamen, så lad mig lave en lille sang hurtigt til Rødding. Jeg har ikke forberedt det. Så lad os starte med noget. Skal vi ikke starte på en gris? Og se, det synes jeg faktisk, det passer perfekt til Rødding. Og der står syng for dæsen, så jeg må jo også ud og synge. Og det igen, så nu skal I nyde loopstation. Jeg lægger mærke til, hvordan jeg kan optage en masse ting og få det til at lyde som et helt orkester. Prøv at tjekke derud. Hvor skal den gå? Hvor hurtigt skal den gå, Gubbi? Skal den være hurtig? Du kan ikke svare. Nej. Det skal være hurtigt, ikke? Du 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 du
Sønderjysk hiphop. Det er det, der passer til. Er det ikke rigtigt, Gubbi? Vi skal nu tænker I, hvorfor hedder han Gubbi? Ja, det er et godt spørgsmål, og det kan Gubbi selv forklare til afterpartyen nede i København Midtby, mine damer og herrer. Pibe siger hallo, men også goodbye, men også siger møgen, for det er mere mig. Og hvis du ikke slår, kan blære en motherfucker, min underlige lille rock, svarer ring med farmen, slår. Lige i de words, ligger af og lur, og ligger klar til at give dig en rødste tur. Du kan kalde mig for Darth Vader. Hold lige med stuer, lume løgn, og lige mens jeg lader. Vi har en bøsse, er du klar til pølse mix? Spiller dig knæ, men vi hæmmer blinks, alle rapper siger jo, men jeg siger jo. Skål det af, tag med ro og keep it high, keep it low. Groovy, keep it high, keep it low. For I sagde, moin, moin. Jeg gider bare sat af mere. Moin, moin. Så spiller vi klaver. Moin, moin. Jeg gider bare sat af mere. Moin, moin. Så spiller vi klaver. Goopy, goopy. Snoopy, snoopy. Hang on, Snoopy. Snoopy, hang on. Goopy, goopy. Goopy, goopy. Goopy, snoopy. Jan, 2, 3, 4. Der er allerede kommet den næste gruppe, så jeg skal videre. Fed basgang. Der er en, der spørger, hvor ser du dig selv om 3 år? Det er et godt spørgsmål igen, synes jeg. Jeg håber jo selvfølgelig, at... Altså, jeg vil egentlig gerne sige, at jeg føler mig, at jeg er der, hvor jeg skal være, kan man sige. Jeg har ikke brug for mere medvind på cykelstien. Hvis jeg bare kan få lov til at fortsætte med det, jeg gør, så er jeg utrolig glad. Men måske tror jeg faktisk om 3 år, jeg ser mig selv som en, der har skrevet sin allerede anden bog. For jeg har faktisk skrevet en bog for 3-4 år siden, der hed... Det er fordi, jeg prøvede på at lave en ny isme, I ved, ligesom kapitalisme og socialisme. Og mit navn er jo Kalle Mathisen, og derfor har jeg lavet en isme, der hedder Kalle Mathismen. Og det er altså en bog, der hedder Kalematismen, den ultimative selfie. Og den kunne jeg faktisk godt tænke mig at skrive en toer til. Lidt med en masse bud på, hvordan vi kommer ud af alle de gigaproblemer, vi står i lige pt. Så måske om 3 år, der ser jeg måske mig selv som en, der er begyndt at give lidt ned på det hårde turnéliv. Og måske sidder derhjemme med en pibe i munden og skriver løs om hint og gør mig utrolig klog på en masse ting. Jeg har jo en fornemmelse af, at jeg, eller en forhåbning om, at vi nogle gange måske kan prøve at løse problemer med et musiktake. Bare for at prøve at gøre det på en ny måde. Det er lidt det, der er min hovedessensen i min bog, og det kunne så også blive hovedessensen i, hvordan vi får det ud i praksis i min anden bog. Så det vil jeg sige til dig. Hvor ser du selv om 3 år? Måske siddende i en gyngestol med en pibe i munden i gang med at skrive min anden bog. Simpelthen. Det var faktisk... alt fra mig. Det har været helt utroligt fantastisk. Tak for alle de fede spørgsmål, og hvor er I musikalske, og Neil Peart, og alt muligt. Come on, man. Tusind tak til alle, der skrev ind. Det har været en fornøjelse. Håber, vi ses ude i virkeligheden. Lige om lidt, så kommer der buber direkte. Bliv hængende. Det bliver da fuldstændig fantastisk. Det er buber. Vi ses. Ha' det godt. Hej, hej.